Nu skal I høre, jeg har simpelthen fået den fedeste paranormale historie ind af en lytter her fra TikTok. Og den er jeg simpelthen bare nødt til at dele med jer, fordi den er ret spændende. Halløj, Krimi og Krea, eller hvad dit navn er på TikTok. Jeg er en fan på 13 år, og jeg har faktisk en paranormal historie til dig, så jeg håber, du vil have den med i en video. Og det kan du tro, jeg vil. For cirka et år siden var jeg ude på et gammelt slot i Rumænien. Det er et slot, der er over 700 år gammelt og er rimelig smadret. Jeg var ude med min søster, som dengang lige var blevet 20 år. Vi ville besøge nogle gamle slotte, fordi det synes mig og min søster er meget spændende. Men så skete der det, at min søster på et tidspunkt skal på toilettet. Så hun spørger vores guide, hvor det nærmeste toilet er, og han fortalte, at det var i en anden bygning. Derfor fulgte han hende derover. Mens jeg stod og ventede sammen med det hold, som var med på den her guidede tur. Jeg er heldigvis vokset op i Rumænien, så jeg kan godt snakke med de andre. Efter cirka kun 2 minutter kom min søster igen. Men nu uden vores guide. Jeg spurgte hende på dansk, hvor han var, men hun svarede mig ikke. Hendes blik var koldt, og hun lavede ingen ansigtsudtryk over hovedet. Og da de andre spurgte hende noget på rumænsk, svarede hun, jamen, jeg er bare helt alene. Jeg kommer langvejs fra. Ingen af os forstod, hvad hun mente. Hun gav mig et uhyggeligt blik, efter hun havde sagt det, og jeg fik sådan helt kuldegysninger af det. Og det var så lige her, at det gik op for mig, at den person, der stod foran os, ikke var min søster. Jeg vidste ikke, hvem det var, så jeg kunne bare konstatere, at det ikke var hende. Lige pludselig løb hun ind i et andet rum, og jeg kunne så høre nogle andre komme op ad trapperne. Det lød nu som min søster og guiden, fordi de havde en lille diskussion kørende. Da de gik ind i rummet, stod os andre bare og stirrede på hinanden. Ingen vidste, hvad der lige var sket. Jeg har stadigvæk ikke fortalt min søster om det, men hver gang jeg tænker på det, så rejser hårene sig på mine arme. Jeg tør simpelthen bare ikke tænke på, hvad der ville have været sket, hvis ikke at de to var kommet tilbage på lige præcis det tidspunkt. Hvorfor kiggede den ting så mærkeligt på mig? Hvad ville den med mig? Jeg kan faktisk kun takke min søster og guiden for at komme tilbage på det her tidspunkt. Jeg håber, at du kan bruge den her historie til noget. Med venlig hilsen, en af dine fans på TikTok. Er du nu færdig? Jeg synes, det var en mega god historie, du skrev til mig. Og selvfølgelig vil jeg dele den til alle jer derude, for den er virkelig en deling værd. Igen mange tak for at dele din uhyggelige oplevelse.